Trolle var på vej hjem med alle tiders fangst, og så kom den her redning. Trolle, nu er det nok. Ja. Det der har vi hørt før. Du er ikke bedst, fordi du får flest fisk ombord. Det er vist på tide, nogen siger der nogle visdomsord. Og siden ingen tør at sige det, så bliver det vel mig. Der findes ikke et skib, som er dummere end dig. Nej, nu er det nok. Efter fisk, husker du, der roede knak. Du blev reddet af Elias, fik skæld ud som tak. Og hver gang han beder om hjælp fra dig, svarer du nej. Jeg er så træt af, at du altid prøver at bortforklare dig. Så gør os en tjeneste, så får vi det bedre her. Næste gang du tager ud på havet, så bliv der og kom ikke tilbage. Så stopper vi før lige. du har forstået, at du må tage dig sammen, for hele havnen har fået nok. Trolle, du er en lusker. Nej, nu er det galt med at være nok, altså. Du er god og glat som en mågeklat. Hey, nu stopper du. Trolle, du er en kryster. Kryster? Og selv en mågeklat kan... kan... høre mere. Ja, selv en mågeklat kan være en kværulant. Det er så uretfærdigt, det her. Nej, nu ringer jeg til min fagforening.